kan de læses. Vi har pakket og gjort ved. Så må vi håbe, vi er klar til at møde politiet. Good girl, good girl. Good girl, good girl. Og denne her gang, der skal jeg være sammen med Clausi. Så det bliver rigtig hyggeligt. Yes! Hvad så? Du skal ikke trave om i bilen. Sif, hun er travlt. Jeg skal lige om på den rigtige side, ikke? Sif er god til at køre bil. Good girl. Sådan der. Good girl. Så er den første læsset.